Han laver godt nok noget lys her. Jamen, tillykke med fødselsdagen. Du sidder og venter på lavkage, hører jeg noget om. Er det noget med blåbær eller sådan noget? Man brygger ned i en termokan. Hvorfor? Men ikke nok med det. Hvorfor er det blåbær? Det er så smart, så er det bedre end jordbær. Trykker bare på den der. Hvad er varmere? Og så behøver man ikke at gå og være bange for, at man har fået kaffe. Nu kommer lavkagen. Søgen, kommer ind. Klara har fødselsdag, og det havde hun i år, det var forleden dag. Klara havde fødselsdag, og det var hun i år, det var forleden dag. Hvor er nu her, hvordan I alle synge vil og høre? Nu her, hvordan I synge vil. Det er til jeres fest, der kunne være klar fuld. Nej. Det var hun. Tak. Nej. Du var der ikke, Asger? Jo, men jeg kan ikke huske, hun var fuld. Var du fuld? Nej. Jeg mente ikke, hun var fuld. Asger, hun drikker jo slet ikke. Men... Hvem var det, der var i flere sommerbyen i Motte? Det ved jeg ikke. Du spørger, så... Det var et ledende spørgsmål, som du ikke får noget svar på. Bliver der pustet, så jeg kan filme pustningen, eller? Ah ja, de er så store og så lange. De og lyserøde. Har du talt basserne, har du talt rigtigt? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja. Det er ret meget til det her lys, jeg fik i min 40 lys, jeg fik i lavkagen over i Amerika. 40? Det var det, jeg så lige ville til at sige. Det kan godt være, at vi dropper det med lys. Hvad er mig? Der bliver væk, indtil det bliver 5. Men jeg havde fået i USA en lavkage med 40 lys i. Så skulle jeg puste dem ud. Og hvad var det så lige med de der lys? Snydelys. Hvor man kunne puste dem ud. Hæft, mand. Det endte med, at man spytte på det hele. På den her start. Det endte med, at man ikke var mange, der forsøgte at puste. Så er fjern krydderen. Til min farves fødselsdag fik jeg også 40 lys. Så vil jeg også have lyset til at blive 40. Jeg gjorde det. Hvad skal jeg spørge? Det vil vi gerne lige høre, Asbjørn. Asbjørn. Lige meget. Jo, sig det. Nej, ikke lige meget. Jeg hørte det godt. Hvor gammel var hun? Jeg var 39, da du kom. Du var gammel, mor. Nu var jeg 36, da jeg kom. Hvorfor var du så gammel? Hvor gammel er du nu? 61. Jeg vil godt nok have prøvet mange år. 24. Er du på 49? Nej, jeg er ikke på 49. Mormor. Ja. Du er oldemor. Jeg er meget yngre, for jeg er lige søsteren. Du er oldemor. Det er mig. Så er jeg ved at få kramp i ånden. Ej, hvor måske. Så er du filmer endnu? Det er jo kødende. Jeg håber, du redigerer i den og klipper det. Det er værre. Det
Så. Pust, bang på lys. Klar, pust. Jul og så videre. Mange forpustede udgaver er nu lige ud igen. Det rystede udgave. Hvem ser sådan nogle? Du er intet liv klar. Den er meget populær. Ja. Klar, pust nu. Ud. Men de folk søger nu lige ud igen. Eller noget med jul og dansk jul. Der er nogen, der har skrevet, at vi bor ude i et eller andet. Glade jul. Er det ikke rigtigt? Det kan man se her. Løber der stearin ned? Ja, ja, så er det bare på huset. Ja. Der skal vi et tilbage. Ja, til. Det var godt. Det var sølle, det der. Du skal nødt til at sige noget. Hvad med Pascal? Tak. Pascal. Lad mig tage Pascal herhjemme. Skal drille ham.